Har fået fyldt, nu skal der. Nej, ikke nu, jeg der. Kom så. Ja, den er ude. Nej, det var bare. Så sådan der. Ej, kom nu, mand. Din store idiot. Okay. Okay. Det var nogle grimme unge. Hvem er du? Er du min far? Ja. Hvad laver du her? Ja. Hvem er du? Er du min far? Ja. Jeg tror på ryg. Nå, Niklas. Jeg sender lige en besked til min døde træner. Nej, Silas kommer med. Attack! Alex, lige lidt til dokumentaren, gør det næst. Stak lige ribbendet på mig, mand. Jeg vil bare se det der blik. Anders, jeg skal stå på hen og prøve at filme det. Ja, gør det her. Okay, er du ret? Ja, det er noget til dokumentaren. Silas, jeg skal støtte dig. Ej! Så har vi fået film i kassen. 8. sæt. Jeg håber, I kommer til at nyde filmene.